Tak fordi at jeg må komme. Jeg glæder mig utrolig meget til at vise den her screencast i 2 ligninger med 2 ubekendte. Jeg har fået en opgave, som I kan se herovre, at der er 8 personer og så videre, jeg læser teksten ned. Det der kommer til det vigtige, som jeg skal i gang med, det er, at jeg har 2 biler. Og i den ene bil, der køber de 3 colaer og 25 liter benzin, og i den anden 5 colaer og 32 liter benzin. Jeg bruger nu en grafisk løsning ved at åbne mit GeoGebra, og som I kan se, jeg har allerede sat ligningen ind for den første bil. Nu sætter jeg ligningen ind for bil nummer 2. Det kunne være, at jeg skulle have flyttet min skærm lidt. Ja, men jeg prøver. Og ligning nummer 2, den hedder 5x plus, var det ikke 32? Ja, 32 y er lig med 369 kroner, komma 3. Og her bruger jeg punktum, fordi at det er et engelsk regnesystem, jeg bruger. Og så enter. Nu har jeg funktionen for begge biler. Jeg har funktionen for bil nummer 1, og jeg har funktionen for bil nummer 2. Skæringspunktet for de her 2 er et udtryk for, hvor både x og y er ens for begge biler. Og det går jeg så herop i mit skæringsværktøj, som jeg har til at lægge heroppe. Klikker på den, og så først klikker på den ene linje, og så på den anden funktion. Og nu har jeg fået punktet af, og det er der, at x og y er ens, og det vil sige, at jeg har fået et udtryk for, hvad henholdsvis cola, som jeg kaldte x, og benzin, som jeg kaldte y, hvad det er. Og når jeg kigger herover i mit algebra-vindue, kan jeg se, at x er lig 18,5, og y er 8,65. Jeg vil nu vise, hvordan man laver den i WordMath ved at bruge de lige store koefficienters metode. Så tapper jeg bare ind. Og så siger vi pause.